Hallelujah, hallelujah.
som peger os
hen mod altings ophav. Denne kærlighed, som er højt besunget, denne kærlighed er også den ondeste, Satans vigtigste mål for ødelæggelse overhovedet. Kærligheden er et mål for ødelæggelse. Den smerte bar Jesus på gennem livet. Erkendelsen af, at kærligheden er under angreb. Erkendelsen af, at kærligheden er sårbar. Erkendelsen af, at kærligheden nogle gange er direkte skadet og er blevet skadelig, fordi den har været igennem den ondes skrækkelige juridemaskine. Og så tænker jeg, at en festtale finder gang i på en palmesøndag. Men som Jesus rider op mod Jerusalem, som han sidder på æselfølget, er han jo samtidig pinagtigt bevidst om, hvordan hyldelsen og den kærlighed, som menneskers jubel er udtryk for, hvordan den er så enormt skrøbelig. Som han nærmer sig borden og fornemmer intensiteten stige, så ved han jo også, hvad der venter på den anden side af porten. På festdagen, palmesøndag, lever han med den bevidsthed, at kærligheden fra skaren snart vil køles og blive til vrede, hån og afvisning. Men stopper det ham? Nej. Han lader sig hylde. Han leder videre. For kærligheden er stærkere end døden, som vi synger det. Han leder videre. Han lader sig hylde. Og i øjeblikket, palmesøndag, modtog han ægte og ærligt folkets hyldest. Et ægte og ærligt hyldest i situationen. Og det var helt uagtet, hvad han vidste, der ventede. Og uagtet, hvad hyldelsen for baggrunden for hyldelsen, så end måtte være, så tog Jesus imod. Han lod sig hylde, og han glædede sig. Og han red videre ind i Jerusalem. På vej mod det uafvendelige. På vej mod konsekvenserne af den forvredne verdens forkvaklede forhold til kærlighed. Alt det rod, hvor vi forholder os til på torsdag, skal torsdag. Og ikke mindst på fredag, langfredag. Og så får vi dog heldigvis lov til på søndag at hylde og juble og hylde kongen, som den opstandende, ham der sejrede i kærlighedens navn. Her nu, i dag, søndag, palmesøndag, dette sted i dag, så er det faktisk også okay, at vi bare kaster os ud i fejringen. Så vi ved, at kærligheden stadig er skrøbelig og sårbar. Så lad os da elske her og nu, i dag. Lad os elske øjeblikket, dagen, hinanden, vores kære, og ikke mindst elske og hylde Kristus så godt som vi overhovedet formår, fordi han er kommet. Venner, vi elsker, fordi han elskede os først. Og er det også bare godt at se, hvad det for ham indebar at elske først. I medgang som i modgang. Han elskede os på palmesøndag, under jubeluft og sejr og begejstring, men han elskede os også ind gennem porten. Til rummet med vennerne, svigtet, døden, Golgata og alt sammen. Han elskede os hele vejen til graven og hele vejen til påskemorgen. Halleluja. Jeg kan finde ud hos Jesus, når min vandring er så her. Jeg kan slippe mine byrder, komme til ham som jeg er. På sin trone vil han bære mine byrder.
Jeg kan finde min kraft hos Jesus, til min vandring her på jord. Finde modet til at leve, til at følge i hans spor. Men med hjælp og liv af morgen, hviler i hans nåde sår. Men med hjælp og liv af morgen, hviler i hans nåde sår. Thank you.